Mit navn er Torben Diegeldau, og vi står her ved Camp Nou Stadion og er klar til at filme en time efter El Clasico er spillet mellem Real Madrid og Barcelona. Og vi har et interview her med Puyol, som kommer og scorer det afgørende mål i kampen. Hvad så, Puyol? Hvordan var det at score et klassemål i denne kamp? Det er vigtigt for mig, og det er vigtigt, at vi vinder denne kamp over Real Madrid. Okay, hvad er det, du har i hånden, kan jeg så spørge dig om? Det er Cristiano Ronaldos støvle, og det her, det er, hvad der sker med Cristiano Ronaldo og Real Madrid, når de møder Barcelona. Okay, der er mange, der spørger dig hjemme fra Danmark af. Kan du overhovedet se noget ud af øjnene med det der hår? Selvfølgelig kan jeg det. Ellers kan det jo ikke lade sig gøre, at jeg scorer sådan et mål i dag. Okay, jeg tror, vi siger tak herfra.